Så er vi sgu ankommet til Norge. Det er ikke andet end formidable forhold, der er i dag. Der er 20 grader, næsten ingen vind. Og hvis man dykker lige derover, anden pille til fra højre side af, der ligger som ren lille fin steam luber. Hvor luberne de ligger nok på en 3-5 kilo, plejer man godt lige at kunne skyde to, før de stikker af. Heroppe. Derover der har vi så fileteringsområdet lige til højre for skuret. Og hvis man lige ser deroppe, ja, lige bag træet, der bor vi. Med en fin udsigt over fjorden her. Og hvis man vil skyde store fisk, så svømmer man ud den vej. Jeg tror sgu lige, jeg tager lige dronen op, og så kan man lige se området her engang, fordi ja, dronen skal sgu op her nu, når forholdene er så gode. Det er sgu ikke hver dag, de er så gode. Det blev en fin start her på turen. Jeg fik mig lige en lupe derovre på... Jeg tror den er... Jeg gætter på 4,5 kilo. Men vi vejer den også lige om lidt. Og faktisk på vej derovre, sådan lige herovre, der kommer der lidt strøm, hvor der er ikke rigtig strøm andre steder. Der ligger små havet og sådan noget, og ligger og fiser rundt. Og så jeg også en lidt større en bagved. Som jeg ikke lige var så tålmodig med at vente på at komme tilbage. Så den fik bare et kobberet skud efter sig.
Og jeg missede den selvfølgelig, fordi jeg havde lidt travlt med at komme ud til bropillerne. Men derude, der var lidt torsk, og jeg tror, jeg så nogle stykker i den her størrelse her, men vægten er gået i stykker. Mit øjemål kan ikke være så dårligt. Nå, det var sgu helt kilo forkert. Den vejer 3,5. Så ja, jeg tror lige, at jeg kontrolvejer den, men ellers så er vi i gang. Hvad fanden, mand? Det er sgu da sådan nogle her, man kan fange hjem i Danmark. Nå, de bliver større i morgen.